Yo, what's up YouTube? Her med min mand, Lavand. What's up, what's up? Turkman Soldier og Stefan i studiet. Ved I, hvad der sker lige om lidt? Om 6 dage, der lander The Man's album, som hedder... Ikke Kraftværk, men Kraftpærk. Pun intended. Yes, please. Det bliver for sindssygt. Og jeg har haft en stor ære at få lov til at interviewe ham. Hvor vi sidder i studiet og snakker om mig. Og Mozart. Tupac. Jay Diller. Og vi trykker på alle mulige knapper her i studiet. Og I får også at vide, når pladen kommer. Og det var ikke en dag, ikke 100 dage, ikke 20 dage, men 6 dage. Det er ligesom ikke X-Factor, når de skal lave det der. Man skal stemme på dem. Hver dag kommer der et nyt afsnit af baggrundshistorien om The Man. Hans musik, hvor han kommer fra. Masser af lydeksempler. Keyboards, synthesizer og ikke mindst pladefillere en masse. Der er pre-save link lige hernede et eller andet sted. Og mens I er i gang med at trykke på den, abonner på Stefans side. Trykker på den der notification ting. Den der osteklokke også. Vi ses i morgen. Tomorrow.